Man kunne stille det spørgsmål, om man tør at blande sig, som jeg har foreslået, at man går ind og går modsat strømmen. Man kan spørge, om det ikke er at kræve for stor en styrke af det enkelte menneske. Og sådan kan det godt være nogle gange, at den enkelte ikke blander sig ned, fordi de er bange for selv at blive ekskluderet. Og der har jeg et godt råd, som jeg faktisk har afprøvet med nogen, som man gerne vil prøve det, sætte det i værk. Og det er, at man laver nogle små alliancer med sine gode venner. Hvor man simpelthen i tale sætter, at nu vil man gerne gå lidt imod den strøm. Man synes faktisk, det er synd for Alexandra, han ikke bliver inviteret med. Man synes faktisk, det er synd, at der ikke rigtig er nogen, der taler med Emma osv. Og nu vil jeg gerne lave om på det og gøre noget andet. Men har du lyst til, når jeg begynder på det, har du så lyst til at støtte op? Fordi jeg synes, det er lidt sårbart at være alene, ikke? Om det. Så nogle små alliancer kan man faktisk lave. Bare der er en anden end en selv, så er man jo allerede en lille gruppe, der gør noget andet, og det vil blive registreret. Jeg siger ikke, at det giver en magisk forvandling, men det bliver registreret i det sociale, at her er der en lille mikrogruppe, der gør noget andet, og det skal man ikke undervurdere effekten af.